Og det er sådan temmelig overskyet nu. Men jeg tror, solen kommer frem lige pludselig. Prøv at se, hvor dejligt det er. Det er bare så skønt. Kaja, hun elsker at lege med sin far. Det er det bedste. Hun bliver helt fjollet af det. Hun bliver træt i aften og sulten. Hun kan bare ikke få nok.